Okay, you go back, Reels. Ja. Det er da helt svedigt, ja. Glæder du dig ikke til, at du kan gøre det samme? Overhovedet ikke. Sidste spring. You go, girl. Jeg prøver at holde den. Skal der karate-sparker det hele? Hvad? Karate-spark? Ja. Det var grimt. Altså, de karate-spark, de hopper ellers meget nice. Jeg tror ikke, at sådan en Sifu-sensei der, han havde approved spark. Okay, allersidst. Måske hvis du havde et target, man kunne gå efter, var det måske også lidt lettere. Prøv at lave sådan en baglæns ørn eller sådan noget. Hvad? Sådan en baglæns ørn. Hvad er det? Ja, bask med vingerne og sådan noget. Forbi og så... Ja, turn around og bare pas på, at du ikke laver en rygplasker. Jeg ved ikke, om det hedder det. Okay, vent, jeg hopper, og så snurrer jeg bare rundt, okay? Okay, bare pas på, at du glider ved kanten. Det vil ikke se så godt ud på videoen. Klar? Ja. Ikke helt. Sker der bare? Det er rimelig scary, der er hul inde. Ja, ender du? Fedt. Så ved du, hvor du skal gemme dig, hvis der er en mand med en pistol efter dig. Er det sådan, så du kan få hovedet op og ned og trække vejret? Hvad? Er det sådan, så du kan få hovedet op og trække vejret derinde under? Nej, det tror jeg ikke. Nå, ærgerligt. Det kunne ellers være et fedt sted at gemme sig for en morter. Ja. Lige ude her, og så springe lige, og så tænker jeg,